Hej alle sammen, damen her, og i dag så er det bare sådan en stille og rolig torsdag, hvor jeg gerne vil lave en vodevil-blog, hvor jeg fortæller jer omkring den sidste uge. Altså her de sidste par uger, så har vi haft et P0-projekt, som det hedder. Her skulle vi komme igennem Stofas internet, som var meget usikker at bruge, og ja, det skulle vi så argumentere for og imod der. Og ja, vi har haft det fedt nok, altså vi var i en gruppe på 7 personer, hvor vi så skulle samlet lave en rapport på 20 sider om deromkring, og det er jo faktisk nemt nok, når man tænker over det. Og der skulle man så ja, argumentere for og imod og forklare de forskellige krypteringsmetoder, der er. Og her i den her uge, torsdag, så skulle vi op til eksamen, hvor vi forklarede det her i en PowerPoint-præsentation. Og det klarede vi også fint nok, og vi har bestået. Og ved hvert af de her P1 og P0 og P1 og P2 osv., der skal vi komme med en rapport, og så skal vi fremlægge det, og så får vi karakter angiveligt efter, hvor meget man er god eller dårlig. Men her i en P0, det var bare sådan en øvelse, hvis vi kalder det på den måde, hvor vi så fortalte omkring, eller hvor vi bare fik at vide, hvad vi skulle gøre bedre, og så fik vi bestået eller ikke bestået, og vi bestod så her. Og nu er vi så i gang med noget, som hedder ruskursus, hvor vi skal op til et sted, som hedder Hvideklit, eller Klitten hedder det, hvor vi så skal være deroppe, hygge os med andre nørder deroppe. Og ja, den sidste par uger har jeg også haft problemer med hensyn til mit internetudbyder. Jeg bestilte Skyline, hvor jeg så havde regnet med at få en 10 megabit til, var det 90 kroner i de næste 3 måneder, og det var faktisk meget billigt, når man tænker over det. Men fordi der ikke er forbindelse til masterne via en udendørs modtager, så var jeg nødt til at gå over til full rate. Og de havde sådan en kampagne med, at jeg kunne betale 12 megabit, 1 megabit upload, og til 200 kroner om måneden, tror jeg det var. Men så er jeg nu så nødt til at være abonnement hos dem i 6 måneder. Det må man så lige leve med, men nu prøver vi at se, hvordan det fungerer i hvert fald. Jeg har ikke haft internet, så jeg føler mig sådan lidt kedelig lidt lige nu. Men i hvert fald, vi har med hensyn til ruskurset, så skal vi til sådan noget, så skal vi klæde os ud. Og i mit tilfælde, der skal jeg klæde mig ud som en eller anden form for Team Fortress 2 spiller. Og her tænker jeg så på at være den sniperen. Og her skal man så have et våben til det. Og her så ligger lavet sådan et mini-projekt, hvor jeg prøver at lave en form for snipervåben. Man kan så se, det er fuldstændig dårligt lige nu. Men det er i hvert fald noget, jeg prøver at lave på en eller anden måde. Nu ved jeg så, om I kan se det. Men nu prøver vi at se, hvordan det fungerer i hvert fald. Og jeg mangler også tøjet til det. Den skal jeg nok lige skaffe. Dem har jeg sikkert derhjemme eller sådan noget. Men i hvert fald, det er i hvert fald det er, hvad man kommer til at opleve i den første år. I de første par måneder her. Eller for uger. Og det har faktisk været fint nok indtil videre. Altså selvfølgelig sådan nok lidt kedeligt at være hjemme hele tiden. Men igen, så er der jo masser af ting at gøre. Voldborg, der er koncerter, der er studenterhuset, der er... Ja, der er mange andre ting at være sine venner og sætte op til. Men problemet er så, at jeg bor helt oppe ved Nibe, så det gør, at... Og jeg fik lige besøg af postbudet. Som man kan se, så har jeg fået full rate pakken nu. Whoop, whoop. Så nu skal jeg lige prøve at følge instruktionerne, og så prøve at se, om jeg kan komme på internettet. Så jeg er tilbage lige. Og så, som man kan se, så er jeg kommet på nettet. Woohoo! Og jeg skal så lige sige, det er lidt bøvlet, at jeg har samlet sammen, men... Man kan se her, jeg har et internetstik her, eller LAN-stik, som går hen til routeren, og det er fra Syksøl, hedder det, umiddelbart. Og så er der, så går den her til, og så er der et stik herfra, hen til telefonstikket her. Ja, telefonstikket her, og så er der strøm helt derover. Jeg ved godt, det er lidt tåbeligt at gøre det på den måde, men det er i hvert fald lige pt. Lige nu, hvordan jeg vil sætte den op. Men i det mindste, så fungerer den. Så... Juhu for det. Det kan godt være lidt kedeligt at være hjemme hele tiden og så gå på nettet hele tiden. Men i Aalborg, der kan der jo forskellige aktiviteter, man kan tage hen til. For eksempel studenterhuset, der er nogle gratis koncerter, der også garanteret noget i Nordkraft og noget i Gigantium. Der er garanteret noget, der man kan tage hen til. Og hvis man tilmelder sig Ida, så er der nogle forskellige aktiviteter, man kan tilmelde sig der. For eksempel noget med sport og sådan noget der. Det er der mange ting, man kan tilmelde sig til, og
man skal i hvert fald ikke frygte for ikke at kunne i hvert fald deltage i noget, som ikke er gratis, eller er gratis i hvert fald. Det skal man ikke frygte. Problemet er så bare mere, at jeg er nødt til at tage fra Nibe og så op til Aalborg hele tiden. Og selvfølgelig skulle man bestille de der periodekort der, men jeg må bare indrømme, jeg stoler ikke så meget på bussturene lige nu. Altså hvis jeg boede tæt på Aalborg, eller ved at boede i Aalborg Øst, så kunne jeg måske godt overveje at tage ned i byen nogle gange. Og, men alligevel så tager jeg faktisk ned til min hjemby i Skive, hver gang jeg skal ja, et eller andet. Fordi der er også koncerter dernede, og det er også gratis i de meste af tilfældene. Ellers kunne man jo altid tage ned i gaden, eller på Anegade. Og ja, altså der er mange ting at lave i hvert fald, så man behøver ikke at være hjemme hele tiden og kede sig. Men ja, det var vist det, jeg havde fortalt jer. Så vi ses.